Prøv at se, der sidder en mand deroppe. Er der sindssygt, mand? Der sidder sgu en oppe på taget der. Ja. Hold da kæft, han er sgu da ved at komme i klemme, ham der. Jeg tror bare, han skal se på det der isolering ned. Jeg tror nok, han skal til at få løftet sokkerne, ham der. Det er med, men der er ingen fremtid i at være der. Det er sten sikkert. Fy for satan. Nu kommer kranen. Nu bliver han reddet. Han har det stramt, ham der. Jeg tror, han vil hives ned i kranen. Jeg tror, han springer lige om lidt, dog. Det her, det er forsøgstof. Hold da helt kæft. Nu er han nede med mig gerne ned ham der. Han tager den bare i strækt arm. Ja. Hold kæft, mand. Og det er hårdt nok gået, det der. Er der sindssygt, han har det stramt i sokkerne, ham der. Hos marshmallows. Er der gal, mand. Se, du har fået drejet ham væk fra helvede, mand. Har du ham? Hvor kraftedeme han holder fast ham der. Det ser eddermame vildt ud. Og han gemmer meget ham. Det var da sidste øjeblik, han kom væk derfra, du. Prøv lige at se. Hold da kæft, mand. Han har det vildt. Hold nu fast, for fanden. Ej, lad ham da falde, mand. Nej, for fanden. Hold da kæft, han kæmper for det, mand. Det er bare en polak, mand. Ja, men alligevel. Hold da helt kæft, mand. Prøv lige at se en gang, mand. Det hele er opslugt af flammer nu. Han havde ikke 10 sekunder mere at lege med deroppe. Nå, er det ikke Johnny Kilde, der kom der? Det er fucking vildt, mand. Jeg skal ud, mand. Nej, vi kører igen, mand. Lige om lidt, så vælger den ind med brandbiler, så skal vi ikke holde i vejen, James. Ja. Du vil se Johnny komme der, holder derovre. Ja, det ser eddermame vildt ud, det der. Er der sindssygt, mand. Hold kæft, han var heldig, ham der. Er der rigtig klogt. Det var eddermame heldig, den krat, den stod der. Hold da kæft, mand. Найди, Андрей. Надо вдвое надо. О! Давай. Поехали. Не. Давай, поднимай. Там колесо стоит. Давай помогу. Руля. Подожди, сейчас руля вывернут и поедешь назад. Не драть! Все по-хорошему скальпу надо. Нормально. Давай. Пара не герметична. Ага. Натягна. Не заводится, блядь. Давай, нормально. Давай. И пушки назад. Ёбаный в рот! Ну я беда, блядь. ¡Ay, la mierda! Con la justa salió la máquina, hombre. Puta madre. Mierda, sal, loco, bravo. Se desquinció todo el cerro. ¡Que salga la máquina! ¡Salgan de ahí! ¡Se viene todo! ¡Pucha madre! ¡Ah, la mierda! ¡Salgan de ahí! ¡Ah, su madre, mamacita! Casi lo tapa la máquina. ¿Ah? ¿Casi te la agarra la máquina?
Ah. ¿Le has firmado o no?